Velkommen til Spændtrup. Den 4. maj for 76 år siden, der kom befrielsen, eller budskabet om befrielsen, kom til Danmark fra radioen. Man hævde de forhatte mørklægningsgardiner ned, og ja, nogle steder lavede man ligefrem bål på vejene af mørklægningsgardinerne. Og så satte man lys i vinduerne. Her i præstegården er ingen af os så gamle, så vi har nogen erindring om tiden under besættelsen. Vi har selvfølgelig hørt om den, som alle andre. Vi har fået fortalt, især fra vores bedste forældre, og fra deres børn, vores forældre, som var børn i krigsårene. Men vi har ikke selv nogen erfaring af at måtte bøje nakken for en besættelsesmagt. Vi har ikke selv nogen erfaring af en himmel fyldt af fremmede fly. Vi har ikke selv nogen erfaring af at måtte gå frygtsomme rundt, eller være bange for at skulle miste nogle af vores nærmeste, fordi de deltog i kampen imod tyskerne. Men alt det har vi hørt om. Så derfor er det jo også vores historie om end på afstand. Den anden tid, vi lever i. Vi har et stærkt demokrati, hvis eneste svaghed måske er, at vi ofte kommer til at tage det for givet. Vi har ansvar for, at verden forbliver i fred. Vi har også ansvar over for dem, der gav deres liv dengang, for at deres fortælling fortælles stadigvæk. I dag må vi gøre vores til, at freden ikke stopper ved grænsebom, men at vi breder vores ansvar ud i verden. At vi ikke begår den fejl, som verden måske gjorde dengang, nemlig ikke bekymre sig over den fanatisme og den hadske ideologi, der bredte sig i 10 året før 2. verdenskrig. Det er også vores ansvar at være ører og øjne i verden og her hos os. Også derfor markerer vi befrielsen rundt omkring i vores hjem. I 1940 begyndte alsangen her i Danmark. Efter svensk og norsk model, men selvfølgelig med danske sange og danske salmer. Det begyndte i Aalborg og bredte sig hurtigt til hele landet og blev store arrangementer. Sten Stensen Blichers sang Jyden, han er stærk og sej, blev også sunget ved alsangs arrangementer. Og sangen om jydens modstand og sejlivethed, ja, den blev skrevet her, i huset her, i præstegården i Spændtrup. Og derfor giver det jo også i den grad mening at markere befrielsen ved at sætte lys i vinduerne i den gamle præstegård. Og det er jo ikke den eneste grund. For også Hvidsten-gruppen kom jo her fra sognene. Så Hvidsten, Spændtrup og Gassum, jeg var steder, man talte om, især i årene efter krigen, og bag mig på kirkegården ligger Gudrun Fil og datteren Gerda begravet. Så også lokalhistorisk og lokalt giver det mening at mindes de, der gav deres liv, og de familier, som måtte leve med det tab, måtte leve med den sorg, hvad den film, der jo laves i øjeblikket om Hvidstengruppen, især kvindernes skæbne efter krigen, vil vise, når den kommer her allersidst på året i år. Så der er mange gode grunde til, at vi her i Spændtrup tænder lys i vinduerne. Vi vil tænde lys. Vi vil tænde lys for vores nærmeste. For dem, vi elsker. Også for dem, der for længst er døde, men som lærte os livet at kende. Som gav os erindring. Vi vil tænde lys for dem, som led og lider under krigens gru. Vi vil tænde lys for dem, der tør trække streger og sætte grænser. Men vi vil også tænde lys for dem, der ikke kan lade være med at overskride grænser. Tænd lys
for både det hjemlige og for det fremmede. Og når vi så til sidst tænder lys for tro, håb og kærlighed, retfærdighed, visdom og mod og mådehold, ja, så vil vi se på alle de andre lys og lade dem skinne for os. Og så vil vi håbe, at håbet og modet smitter endnu mere end den virus, vi må tåle en stund endnu. Halfdan Rasmussen skrev det smukt og klart. Skal livet ånde frit, må det fornyes. Tænd lys. Tænd lys. Derfor tænder vi lys. Håber vi mange, der tænder lys den 4. maj.